Det er blevet tirsdag, og Ungetinget er atter på tinge klar til at sende her fra TV-stationsbygningen i Løsning. I aften der skal det handle om EU's forsvars- og sikkerhedspolitik. Den 1. juni 2022 der stemte et flertal af danskerne ja til at afskaffe forsvarsforbeholdet. Afskaffelsen betyder, at Danmark indgår i EU-samarbejde om forsvar og sikkerhed. Men hvad betyder det for syd- og sønderjyske soldater og kaserner? Skal EU have sin egen hær, og er EU som fredsprojekt dødt? Det skal de to gæster her i studiet diskutere, og derfor er jeg glad for at kunne byde velkommen til jer. Kasper Stauns Sørensen, Radikal Ungdom, Lillebælt Aksen og Mads Engelund Larsen, Dansk Folkepartis Ungdom, Esbjerg. Jeg hedder Mads Engelund Larsen, jeg er 23 år gammel, og jeg er spidskandidat for Dansk Folkeparti til kommunalvalget i Esbjerg Kommune. Mit navn er Kasper, jeg er 18 år gammel og kommer fra Fredericia. Jeg går til valg på bedre forhold for de svageste, ældre og handicappede, på bedre normeringer og på en stram udlændingepolitik. Jeg er medlem af Radikal Ungdom og lokalforperson i Fredericia, Vejle, Kolding og Middelfart. Og vi starter programmet med at trække fronterne op her fra starten af. Kasper, du er for, at vi afskaffede forsvarsforbeholdet, men altså hvorfor give flere penge og mere magt til EU? Jamen altså, lige med forsvarsforbeholdet, der giver det jo god mening, at vi nu har mulighed for at stemme om, hvilke operationer EU skal ud i, og også har mulighed for at deltage i dem sammen med EU. Og i forhold til pengene, der kan man jo sige, at vi har jo allerede selv på flere missioner EU havde været med i, havde vi jo haft en sidestillet mission med fra dansk side, hvor vi selv har betalt for det. Så man kan jo vælge at undgå at være med i missionerne. Man kan vælge at sige nej. Og det er jo naturligt, at man hjælper EU og resten af Europa med forsvar. Godt, og Mads, du er imod, at vi afskaffede forsvarsforbeholdet, men altså er det ikke i Danmarks interesse at have en stærk forsvarsalliance med vores nabolande? Nej, det er i Danmarks interesse at have et stærkt NATO-samarbejde, og dermed vores allierede, men det har ikke noget som helst med EU at gøre. Hver gang EU rører ved noget, så går det galt. Og vi skal jo også huske, det her forbehold, det er jo ikke kun Danmarks forbehold over for EU, det er jo også danskernes forbehold over for et meget, meget EU-glad folketing, der ikke altid lige har været i et med befolkningen. Og den sidste pointe må jeg sige, der står i EU's traktater, at man ikke må bruge det her forsvar til at beskytte kontinentet. Så grunden til, at vi i virkeligheden afskaffede det, det er jo netop for, at man så kan rende rundt nede i Afrika og alt muligt, og det synes jeg ikke danske soldater skal dø for. Den 1. juni 2022, der stemte et flertal af danskerne ja til at afskaffe forsvarsforbeholdet. Før afskaffelsen betød forsvarsforbeholdet, at Danmark ikke deltog i dele af EU's udenrigs- og sikkerhedspolitik, som påvirker forsvarsområdet. Vi deltog således ikke i EU's militære operationer. Vi finansierede dem ikke, og vi stillede ikke med soldater eller militært udstyr til de EU-ledede missioner i konfliktområder. Danmark deltog dog i civile operationer, som hidtil har udgjort hovedparten af EU's missioner. Danmarks største militære øvelsesområde, Oksbøl skyde- og øvelsesterræn i Sydvestjylland, kan derfor med afskaffelsen se frem til flere øvelsesaktiviteter, hvis EU-lande laver et tættere forsvarssamarbejde. Øvelsesområdet er 6.500 hektar stort og ligger i tilknytning til Oksbøl-lejren. Vi har flere gange her i Ungetinget kunne fortælle om konsekvenserne af besparelserne de seneste mange år. Både i Fredericia og Varde-kasernerne er indkvarteringsforholdene gamle og slidte, og der er ikke nok ammunition til øvelser osv. Så altså Kasper, er vi overhovedet klar til at indgå i et seriøst forsvarssamarbejde med det forsvar, vi har i dag? Om Danmarks forsvar er klar til at indgå i samarbejdet, det ved jeg ikke noget om. Det må man jo vurdere i forsvaret, hvad man mener, man kan være med til. Men nu er det jo heldigvis sådan, at beslutningen om at
sende danske soldater i krig, den ligger i Folketinget. Som et fan fra Folketingets side for at vide af forsvaret, at man ikke er klar til at sende soldater afsted på en mission, så kan man jo overveje at lade være med at sende dem afsted. Det vil ikke være EU's beslutning. Så jeg er egentlig godt tryg ved, at vi har afskaffet forbeholdet. Ja, altså, Mads, altså, når det er, at vi jo nu måske kunne få noget, nogen, altså, hvorfor synes du, at det er en dårlig idé, at vi træner sammen med de andre EU-soldater og bygger et stærkt forsvar i Europa? Jamen, jeg synes, der er en lang række grunde til det. For det første, så står der i Lissabon-traktaten, som jo lidt er EU's grundlov, at man på sigt arbejder på en afskaffelse af de nationale vetoretter. Det vil sige, at vi kan ende med at stå, og Ursula von der Leyen sagde det jo også i sin State of Union-tale, ergo vi kan stå i en situation, hvor danske soldater skal dø med EU-flaget på ærmet, uden at det danske Folketing har bakket op. Det synes jeg er meget, meget mærkværdigt. Det er det første. For det andet, så synes jeg, man skal gøre det, man er god til. Jeg har ikke lige fundet ud af, hvad EU er god til. Men NATO er i hvert fald rigtig, rigtig gode til det her med forsvars- og sikkerhedssamarbejde. Og uanset om vi har et USA, der er med eller ikke med i NATO, så kan vi sagtens have et godt samarbejde der. Og det er der, jeg synes, vi skal ind og lægge vores æg. Derudover så har jeg det sådan lidt, vi skal ikke betale til alle mulige missioner rundt omkring i Afrika. Vi skal ikke betale mere ind til EU's forsvarsagentur, fordi det er jo det, vi skal huske, at når vi afskaffer forsvarsforbeholdet, så er det jo også en hel masse penge, der rører ud af den danske statskasse. Jeg synes, vi langt hellere skal kigge på, vi skal have et forsvar, der er så stærkt, at man ikke ser de problemer på kasernerne, som du talte om før. Et forsvar skal netop være et forsvar, og der er det altså ikke holdbart, at når man så endelig investerer i forsvaret, så bliver det sendt ned til EU, eller det bliver sendt til Ukraine, når man ikke engang herhjemme kan have øvelser eller bygninger, der er gode nok. Så et forsvar skal være et forsvar, og ikke et angreb. Det tror jeg, det skal være mottoet herfra. Er du enig i det, Kasper? Nej, det er jeg ikke enig i. Altså, i forhold til Lisbon-traktaten, der står jo også i en anden EU-traktat, at vi bevæger os mod en stadig tættere union. Men man kan jo sige nej fra dansk side, hvis man ikke vil have en fælles EU her, hvor Folketinget ikke længere bestemmer, hvor soldater sendes hen. Det er ikke noget, man kommer udenom, uden Folketinget siger ja, eller uden befolkningen stemmer for det. Så på den måde er jeg ikke bekymret for det. I forhold til, pengene bliver sendt til EU eller Ukraine, og at de bliver sendt til Ukraine, synes jeg kun er godt. Fordi så hjælper Ukraine med at holde sig i live lidt længere, så det ikke bliver en russisk delstat. Og så forsinker vi russerne i at komme tættere mod Europa, mens vi finder ud af, hvordan vi får vores forsvar op at stå igen. Jeg tænker, vi skal op og bruge 5% på forsvar. Jeg tænker nok, der skal være penge til både EU og vores eget forsvar. Jeg synes i hvert fald først og fremmest, det er dejligt, at der trods alt er en radikal, der ønsker at beskytte Danmark. Det er jo ikke noget, I sådan har gjort ret meget i jeres 130-årige historie. Så det vil jeg gerne rose dig for til at starte med. For det andet, så vil jeg også sige, at det danske Folketing har flere gange været ude at trit med befolkningen. Der var et stort flertal i Folketinget, der ville afskaffe retsforbehold. Der var et stort flertal i Folketinget, der ville indføre euroen på bekostning af kronen. Det gik ikke igennem. Så det, jeg også ser et problem her, det er, at et EU-glad Folketing sender mere indflydelse til EU, uden nødvendigvis, at danskerne er med på den. Med hensyn til Ukraine, så synes jeg, at det er godt, vi har hjulpet, men jeg synes også, der er ved at nå en grænse til, at vi også skal have styr på samarbejdet herhjemme. Og så vil jeg sige med hensyn til det, du siger med, at Danmark bare kan sige nej. Jeg har ikke set noget eksempel på, at man har brugt sin vetoret. Mette Frederiksen sagde, at vi skal være en del af sparebanden, og vi skal ikke hæve udgifterne til EU's budget. Hvad gjorde man? Man gik med. Og i øvrigt, så kan man sige, at EU de siger lige nu, at vi skal fratage Orbán og Ungarn vetoretten, fordi de er for uenige i vores projekt. Jamen for pokker, hvad er så meningen ved en vetoret, hvis man ikke vil bruge den? Det her handler også grundlæggende om, stoler man på EU, eller stoler man ikke på EU? Og jeg stoler på ingen måde på det cirkus i Bruxelles. Stoler du på EU, Kasper? Jeg stoler generelt på EU. Selvfølgelig er der ting, man kunne gøre bedre, men det er der jo også i Danmark. I forhold til, hvad Mette Frederiksen vil sige ja og nej til, det må hun stå på egen regning for. Men altså, grundlæggende så kommer det jo til at handle om, man har tillid til Folketinget og den danske befolkning. Hvis man ikke vil have, at Folketinget kan afgive suverænitet, så skal man jo lave en grundlovsændring. Så er det jo der, problemet ligger. Hvis man vil have, skal se ved folkeafstemninger, jamen, så skal man have en grundlovsændring. Hvis man stadig ikke har tillid til, at den danske befolkning kan tage den beslutning, eller Folketing for den sags skyld, kan tage den beslutning, når tiden kommer, og hvis EU kommer og spørger om en EU her, hvor man ikke selv har kontrol over den som nationalstat, jamen, så ved jeg ikke helt, hvordan vi skal få vores demokrati til at fungere generelt.
Jamen, problemet er jo netop også, at man jo har afskaffet forsvarsforbehold på et tidspunkt, hvor man har fortalt befolkningen, at der kommer ikke til at afskaffe nogen vetoretter. Det er så, vi kan stå stærkt i Europa. Men der står i EU-traktaten, vi må ikke bruge et EU-forsvar på at beskytte Europa. Og jeg synes virkelig, man skal overveje hver gang, at man træffer nogle beslutninger, hvor der kan være menneskeliv på spil. Skal vi gøre det her, eller skal vi ikke gøre det? En ting er, at det nogle gange kan være det rigtige at gøre, hvis det passer på Danmark, men det er det jo ikke at sende ned til EU. Og så må jeg jo også sige, med hensyn til Folketinget, hvis vi synes, de træffer nogle dumme beslutninger, så kan vi heldigvis skifte dem ud en gang hver 4 år. Det kan vi ikke nede i EU, hvor der sidder en ikke-folkevalgt kommission. Altså, det er jo også det, vi kalder EU for et demokrati. Ja, det er nok nærmere et diktatur. Altså, den eneste instans i EU, der kan stille lovforslag, det er en ikke-folkevalgt kommission. Så nej, dem har jeg ikke tillid til. Og så siger jeg også, når det kommer til Folketinget, det er jo også problemet med det her forsvarsforbehold. Det er jo ikke befolkningen, der bestemmer længere. Fordi det valgte man jo ligesom at sige, da man afskaffede forsvarsforbeholdet. Nu er det ikke befolkningen længere, der bestemmer, men det er Folketinget. Og der har man bare set langt hen ad vejen, at Folketinget er markant mere EU-positiv, end befolkningen er. Og det bekymrer mig. Ja, altså i dag kan vi jo også sende vores soldater på missioner, på grund af, hvis Folketinget stemmer for det. Så det her, det er jo ikke på nogen måde anderledes end det. Hvis Folketinget stemmer for at sende soldater ud, så bliver det sendt ud. Og sådan vil det også være i EU-samarbejdet. Man kan også sige nej i Folketinget. Hvis man ikke har tillid til, at Folketinget tager de rigtige beslutninger, så er det jo ærgerligt, men så kan det jo skiftes ud hver 4 år. Så jeg ser simpelthen ikke problemet i at afskaffe forsvarsforbeholdet og give os muligheden for at deltage i missionerne. Altså vi vil jo også have mulighed, som det er lige nu, for at nedlægge veto mod missioner. Ja, og du siger det jo selv, som det er lige nu. Men med det tempo, EU har på, så ved vi jo godt, hvad vej det går. Og jeg synes jo også, det er glimrende, jeg har vist nogle eksempler på, hvor man har haft en vetoret, men hvor man ikke har brugt den, fordi det kunne jo være, at Mette Frederiksen gerne vil ned og have en toppost et eller andet sted dernede. Så det ender bare med at skabe problemer. Ved at afskaffe forsvarsforbeholdet, så siger vi til det danske Folketing, I har nu fuld carte blanche til at sende alt magt til Bruxelles, alle vores penge til Bruxelles, alt vores, mandskab til Bruxelles. Og der, hvor jeg synes, forskellen er på for eksempel de soldater, der er blevet sendt ud til Irak og Afghanistan, det synes jeg heller ikke var nogen god idé. Men det er trods alt, at det er et folketing, der har vurderet, at det her, det er til Danmarks interesse at få skabt fred dernede, så der ikke kommer en hel masse flygtninge herop. Problemet er nu, der handler man efter EU's taktstogt, og det er jo ikke fordi, at EU sådan har været rigtig gode til det. Altså dengang tilbage i 80'erne, 80'erne, 90'erne, hvor der var problemer nede i Jugoslavien, der var det jo, EU var nødt til at spørge FN om hjælp, fordi de ikke kunne finde ud af noget som helst, og det har ikke ændret sig. Jamen, det kan godt være, at EU ikke er god til det, men så kan man jo sige nej fra Folketingets side. Altså, det er jo ikke sådan, at EU heller ikke kan forbedre sig over tid. Det er jo ikke sådan, at vi... Og de har haft 50 år, det er jo ikke gået specielt godt. Nej, men hvor meget forsvarssamarbejde har der været på de 50 år i EU? Det har jo ikke ligefrem været det, man har brugt EU til. Så det kunne være, hvis man begyndte at bruge noget mere tid på et forsvarssamarbejde, man begyndte at opbygge de institutioner, der skulle til EU, så kunne det være, at det gik bedre. Når vi har NATO, så er det jo fuldstændig unødvendigt. Vi har en organisation, som er virkelig, virkelig god, en musketeret, en for alle, alle for en. Det er da virkelig der, Danmarks sikkerhed og tryghed ligger. Så er der ingen grund til at skulle være med i det andet også. Problemet med NATO er bare, at der er rigtig meget, der spiller efter USA's pibe. Og selv NATO uden USA og Trump vil være markant større, vil være markant stærkere end et EU-forsvar. Men bliver der sendt en NATO-mission til Afrika, hvis det er det, man ønsker i EU? Hvad siger du? Bliver der sendt en NATO-mission til Afrika, hvis det er det, man ønsker i EU, at der skal sendes en mission til Afrika? Bliver den så sendt af NATO? Nej. Nej, men det er jo hele pointen. Jamen så er pointen også, at hvis man gerne vil have en mission til Afrika, så kunne det jo være, at man skulle samarbejde med sine europæiske allierede i stedet. Jamen jeg ved ikke, altså jeg vil ikke have nogen mission til Afrika. Jeg er fløjtende ligeglad. Ligesom de ikke skal blande sig i, hvad der sker her, så skal vi heller ikke blande os i, hvad der sker dernede. Men det er klart, hvis USA ligesom vurderer, det her, det har, altså Irak for eksempel har lavet et angreb på USA, så er det klart, så har vi en musketeret i NATO, der gør, at vi skal gå ned og hjælpe dem. Altså det er jo sådan, NATO er bygget op. Men grundlæggende og så rende rundt ned i Mellemøsten og tro, man kan skabe fred, altså det tror jeg er en dum idé, fordi altså man kan jo se, at alle områder, der er beboet af muslimer, der er i hvert fald ikke fred. Jeg er da ikke uenig i, at vi ikke får noget ud af at gå ind og invadere noget i Mellemøsten. Nok af en anden grund, men det er jeg ikke uenig i. Men min pointe er jo, at det er jo Danmark, der beslutter, hvilken vision de vil være med på. Så det kan godt være, at vi ikke skal med i Afrika. Det kan godt være, at vi synes, det er en dårlig idé. Det kan godt være, at man synes, det er så dårlig en dag, at man nedlægger vetoret mod den mission. Man nedlægger sit veto. Men det kunne også være på et tidspunkt, der kom fred i Ukraine,
og man så blev spurgt, jamen skal vi have en fredsbevarende styrke i Ukraine? Og så siger amerikanerne, jamen det er vi faktisk ikke interesseret i, fordi der var en fredsaftale med Putin, som vi indgik, og der sagde han, I må ikke have fredsbevarende styrker i Ukraine. Men jeg tror, det er jo netop det, Trump ikke kan bestemme. Og det er jo også der, hvor jeg ser hele forskellen på EU og på NATO-samarbejdet. Det er, Bush han ringede også til Norge og sagde, vi er med i Irak. Og så siger den norske statsminister, nej, det vil vi egentlig ikke. Okay, fint, hygge jer. Problemet med EU, det er jo sådan, det der med, at det hele skal ske i forening. Hvis Danmark vil sende fredsbevarende styrker derned, og at Storbritannien vil, Tyskland vil osv., så må de statsministre og premierministre, der er i de lande, der sætter sig sammen. Men at man skal en eller anden diktatorisk kommission indover, og et parlament, hvor vi sidder med 15 pladser ud af ikke særlig mange, altså eller ud af rigtig mange, jeg tror det er en 705 stykker, hvis jeg husker korrekt, at det synes jeg er forkert prioritering. Altså, man kan jo sige, at kommissærerne er jo nomineret af deres nationale regeringer, så på den måde er det jo en form for demokrati. Ude i nogle led. Jo, men sammen med et parlament og et ministerråd og et statslederråd. Men det er det eneste, der kan stille lovforslag. Ja, men så vidt jeg ved, så er det ikke lovforslag, der bestemmer, hvilke missioner vi tager på. Jo, det er det. Altså, man kan sige, det er jo problemet med EU, og det er jo også den måde, det er bygget op på. Det er jo, at kommissionen kommer med en masse forslag, og så alle dem, vi danskere faktisk har haft en betydning for, altså at kunne stemme på demokratisk, de sidder i et parlament, og det eneste, de kan, det er at lave ændringsforslag. Og så kan kommissionen så komme tilbage, altså det er da noget fjollet noget. Men altså EU har bare aldrig været særlig gode til det der med demokrati. Og det forstår jeg jo også godt. Altså fordi, hvis jeg skulle stå og forsvare det projekt, det ville jeg også have svært ved. Vi er da ikke uenige i, at EU burde være mere demokratisk. Men det er jo ikke sådan, at det er et diktatur. Altså lad os nu være her, det er ikke et diktatur. Og det der i forhold til missioner, det kan da godt være, at man bare kunne tage en hel masse stadier sammen og sende en mission til Ukraine. Men det vil nok også være nemmere, hvis man havde en instans i EU, hvor man havde en fælles kommandostruktur, som så kunne sende en fredsbevarende styrke. Så kan der jo være andre nationer, der melder sig ind på den, men det vil jo stadig være frivilligt. Danmark vil jo stadig kunne sige nej. Ja, det tror jeg så ikke i længden, men det vil jo også være nemmere at indføre euroen. Det vil også være nemmere at afskaffe grænsekontrollen, men det betyder da ikke, at jeg synes, det er en god idé. Fordi så er der nogle andre ting, hvor det skaber gigantiske problemer. Jamen, jeg ser ikke de problemer, du ser i forsvaret ved at afskaffe forsvarsforbeholdet. Der er ikke noget, vi bliver tvunget til i det. Men I så jo heller ikke nogen problemer i at lukke tyskerne ind i 1940, eller ved, at vi ikke fik Sydslesvig tilbage i 1920. Altså, det er ikke fordi, jeg skal dreje debatten, men det er bare for at sige, det er da bedre, at vi så bevarer selvstændigheden i Danmark, og så kan du stå om 10 år og grine af mig og sige, Mads, det var dommedagsprofetier, du kom med. Altså, er du idiot, eller hvad? Og så kunne jeg sige, ja, det var jeg godt nok. Problemet nu, det er jo, at skaden er sket. Vi får aldrig det forbehold tilbage. Befolkningen får aldrig nogensinde lov til at have holdninger til EU-missioner, og det synes jeg er ærgerligt. Men til gengæld får vi lov til at deltage i dem, og til gengæld får vi lov til at nedlægge veto mod dem, og til gengæld får vi indflydelse til EU, mere end vi allerede har. Jamen, det er jo ligegyldigt. Du ser Ungetinget på TV Kant, og vi er i gang med at diskutere EU og forsvar og sikkerhedspolitik. Men for nu, der lægger vi diskussionen til side, fordi vi skal lære de to her i studiet lidt bedre at kende. Sommeren er ved at være forbi, men derfor vil jeg alligevel rigtig gerne høre, hvad det er, at I har lavet i jeres sommerferie. Og Mads, vil du ikke starte? Hvad har du lavet i din sommerferie? Jeg har lagt på langs at se Tour de France, men udover det, så har jeg været på en rigtig god tur til Christiansfeld, for at se, hvor grænsen gik en gang ved Frederikshøj, hvor der er hejst en grænsesten som symbol på der, hvor kongen ligesom red ind i Sønderjylland, og ligesom viste, at nu var det kommet tilbage til kongeriget Danmark. Så det var simpelthen en stor oplevelse. Der var også en grænsekro, kongeligt privilegeret endda, så det var en meget interessant oplevelse. Var du inde på kronen? Nej, det var jeg ikke. Nej.
Fordi de ikke havde åbent, eller fordi... Jeg ved det ikke, jeg prøvede ikke, men i de her teknologiske tider, så det der med at få et billede af det og smide op på de sociale medier, så har man jo været der. Nå, okay, på den måde. Ja. Yes, lige præcis. Og så har du været lidt kulturelt, udover at du har set turen i fjerneren. Det må man sige, men jeg synes også, det er kulturelt at se Tour de France. Det er jo det gode ved kultur. Alt kan jo lidt være kultur, altså. Så har man startet i en cykelklub, og så... Ja, Jonas Vingegaard vandt jo desværre ikke i år, men jeg tror på ham næste år. Ja, det håber vi. Eller, det ved jeg ikke, om vi gør. Men det gør vi. Jeg holder også med danskeren. Sådan. Hvad med dig? Holder du også med Jonas Vingegaard i Tour de France? Ja, det gør jeg på en eller anden måde, men jeg har jo ikke set så meget af det, kan man sige. Du har ikke set så meget af det. Så hvad har du lavet i din sommerferie? Jamen, jeg har jo været i sommerhus, både på Fyn og på Samsø med en familie, og det var rigtig hyggeligt en uges tid og nogle 3 dage. Ja. Og så har jeg læst nogle engelske fantasybøger. Okay, noget du kan anbefale til, hvis der er nogen, der lige har en uges ferie tilbage? Jeg synes, man kunne læse The Witch King af Martha Wells. Ja. Den synes jeg var ret god. Sådan noget med en dæmon, der også er en heks. En dæmon, der også er en heks? Ja. Okay. Altså, hvordan, uden at afsløre for meget af handlingen, altså, hvordan fungerer det? Hvordan, Jamen, det er... Er det en forhekset heks? Det er, på en eller anden måde er det jo. Det er en dæmon, der er kommet op fra underverdenen, og det er en normal ting her. Og så har der været en krig, og så på et tidspunkt, så kommer den dæmon så ind i en anden krop, og oplever at få nogle magiske kræfter på grund af den krop, de overtog havde dem. Så det er lidt kompliceret plot, men... Jo, men altså, det lyder da meget spændende. Nej, men den anbefaling er hermed givet videre, hvis der er nogen, der skulle have lidt ferie tilbage og have lyst til at kaste sig over engelsk fantasy. Var det det? Ja. Engelsk fantasy, yes. Tak fordi, at I vil dele lidt af jer selv med os andre. Her i studiet, der skal vi videre med debatten, og vi har været lidt inde på det, men vi skal tale om en EU her. Fordi EU har faktisk ikke nogen fælles her. EU-landene bestemmer nemlig selv over deres militære styrker, som i stigende grad arbejder med hinanden. EU-landene kan beslutte, at de vil gennemføre en fælles EU-operation, men det er landene selv, der er ansvarlige for at udsende deres militær og civile bidrag. Så altså, Mads, det er jo suverænt, i hvert fald for nuværende, det danske Folketing, der beslutter, om Danmark de skal deltage i missionerne eller ej. Men altså, har du ikke tillid til det danske folkestyre og demokrati? Ja, jeg stoler ikke på EU, og det er jo hele pointen i det her. Det er, som du siger, for nuværende. Men der står i deres egen grundlov, at man skal arbejde på at afskaffe vetoretten. Det har de også gjort på en lang række andre områder. De har gået fra at gøre samarbejder mellemstatslige til at gøre det overstatslige. Så problemet det er, at der kommer en dag, hvor vi ikke selv er herre over, hvem vi sender derned. Så det er jo grundlæggende et spørgsmål. Stoler man på EU, eller gør man ikke? Og det gør jeg ikke. Fordi de har ikke givet mig nogen grund til det de sidste 50-20 år. Okay, så fordi du ikke stoler på EU, og fordi du er bange for, at vetoretten, altså det her system med, at det er det danske Folketing, der skal sende militær og civil bidrag afsted, at så frygter du det på sigt. Men for nuværende, der har du egentlig rimelig meget ro i maven, eller hvad? Nej, fordi problemet det er jo, at ved at lave den her afstemning, inden alt det dårlige sker, så har man jo ligesom bare givet frit afkast, så befolkningen har jo ikke mulighed for at sige fra. Befolkningens beslutningskompetencer er fjernet. Og jeg ved godt, at vi lever i et repræsentativt demokrati, men det er nu engang normalt, at når der er spørgsmål, der handler om EU, så er det noget, befolkningen bliver spurgt til, fordi det er så principiel karakter, så selvfølgelig fordi der ofte er tale om suverænitetsafgivelse. Er du enig i det, Kasper? Jeg er enig i, at det generelt er en god idé at spørge befolkningen. Men resten tror jeg ikke, jeg er så meget enig i. Nej. I forhold til en suverænitetsafgivelse, så er grundloven jo klar. Man skal have 5/6 af Folketinget, der stemmer for at afgive suverænitet. Vi havde også, jeg tror det var retsforbehold, hvor man havde 5/6 af Folketinget, der var enige i, at det skal afskaffes. Det sendte man alligevel til en folkeafstemning. Jeg tænker, 5/6, det er et ret enigt Folketing. Jeg er egentlig tryg ved, at hvis vores politikere mener, at det er det rigtige at gøre, så skal de nok med enten sende folkeafstemning ud, hvis det kommer til, at man mener, at man skal have en fælles EU her, som EU kontrollerer, eller så skal de nok selv tage en beslutning på en ordentlig og kompetent måde.
Det er lige nødt til at anholde, fordi der står i grundlov 5/6 folketingsflertal eller en folkeafstemning. EU sender jo kun ting til folkeafstemning, når de ikke kan komme udenom det. Altså, der har været én folkeafstemning om EU-lovgivning, som har været ved en folkeafstemning, uden det har været nødvendigt. Og det var i 86, fordi Schlüter ikke havde flertal for det i Folketinget. Men altså, der har jo ikke været et eksempel på nogen folkeafstemninger, hvor man har spurgt folket af egen fri vilje. Det er jo kun fordi, man ikke er kommet udenom det. Og så bliver jo bare ved med at spørge. Altså, det skal jo ikke blive en historieundervisning, men man kan sige, at vi har jo forbeholdene, fordi vi i 92 stemmer om Maastricht-traktaten. Det siger vi nej til. Men det gad I ikke at acceptere. Så får vi så en afstemning i 93, hvor at danskerne så bekræfter, at de gerne vil have de her forbehold. Og så har man forsøgt at få afskaffet euroforbeholdet, retsforbeholdet, forsvarsforbeholdet. I bliver jo ved med at spørge, så kan det jo efterhånden snart være ligegyldigt, hvad man svarer. Og det gode det er i hvert fald, og det er også en af grundene til, at man altid skal stemme nej til ting, når det handler om EU. Med mindre selvfølgelig skal vi forlade EU, så synes jeg, man skal stemme ja. Men det er jo, at stemmer man nej, så bliver man spurgt igen. Så har man tid til at blive klogere. Hvis først du siger ja, så er skaden sket. Så er du færdig. Altså det er jo en mærkelig måde at sige, at man ikke må spørge igen. Altså, situationen var jo anderledes, fordi man havde fået 4 forbehold. Så det var jo noget andet, man stemte om, end det, man først stemte om. Og så kan man godt sige, at man mener, at politikerne skal stoppe med at spørge. Men det er jo ikke sådan, at man stemte den samme afstemning ud igen. Jo, bare med 4 forbehold. Det var en til en den samme. Men jeg er meget med på at spørge folket noget oftere. Men kan vi så prøve at indgå et eller andet kompromis her til aften? Det vil jo være meget forsonende, hvis et medlem af Dansk Folkeparti og Radikale kunne mødes. Altså, at kommer der en EU-mission, så selvom Folketinget bare kunne stemme det igennem og sende soldater derned, så spurgte man folket. Eller også kunne man måske begynde at lave nogle folkeafstemninger, hvor det ikke handlede om status quo eller mere EU, som det har gjort, men status quo eller mindre EU. For eksempel, skal vi træde ud af Schengen-samarbejdet og indføre permanent grænsekontrol? Skal vi have et velfærdsforbehold over for østeuropæere, der kommer herop og tager uddannelse? Altså, alle de her ting, jeg synes, det kunne være en god idé. Altså, hvad tænker du om det? Jeg tænker, at hvis du mener, at den generelle befolkning skal til at sætte sig ind i hver eneste mission, danske soldater skal ud på, så bliver det mange folkeafstemninger. Jeg tror, der er 8 missioner i den... ret mig, hvis jeg tager fejl, men jeg mener, der har været 8 missioner fra ligesom Danmark kommer med i EF, EU, og så til vi afskaffer forsvarsforbeholdet. Så det er ikke, fordi de skal sætte sig ind i alt muligt. Altså, jeg tror ikke, danskerne er dumme. Det tror jeg heller ikke. Nå, men hvorfor så ikke bare spørge dem? Fordi jeg tænker ikke, der vil være særlig mange, der vil stemme til sådan et valg. Jeg tænker simpelthen ikke, at hvis du hver gang vi skal have en mission i EU, og det kan godt være, der har været få indtil videre, men jeg tænker, der kommer flere. Ja, det skulle ligne dem. Så hver gang, hvis de skulle stemme om det, så tænker jeg, at til sidst, så kommer vi ned på så lav valgdeltagelse, at det simpelthen, det bliver latterligt. Det tror jeg faktisk netop ikke, fordi vi har jo faktisk set, at danskerne har været rigtig gode til at stemme til de her folkeafstemninger. Vi har jo altid fået tudet ørerne døve af, at danskerne interesserer sig ikke for EU. Men altså, da vi stemte om euroen, der var der en valgdeltagelse på 87%, tror jeg det var. Da vi stemte om vi skulle ind i EF, der var den 90%. Da vi stemte om retsforbeholdet, der mener jeg, at den lå på lidt over 70%. Så det er jo ikke fordi, at danskerne ikke vil tage stilling til det her. Så for eksempel her i Hedensted Kommune, der var valgdeltagelsen til Europaparlamentsvalget sidste gang i 2024, det lå på omkring 56%. Og til sammenligning, så var det 87% til folketingsvalget i 2022. Altså så en væsentlig forskel, Mads. Det må man sige, men altså jeg har det sådan lidt, dem der stemmer, bestemmer. Så om der så kun var 3 mennesker, der gik ned og stemte, så ville jeg stadigvæk synes, at det skulle sendes til folkeafstemning. Men nu tror jeg så også, så vidt jeg husker, jeg mener, vi har haft 9 folkeafstemninger om det europæiske samarbejde. Eller samarbejde, det er det jo ikke. Det er jo, de siger noget, og så skal vi lidt meget ret. Men der har været 9 folkeafstemninger, og jeg mener faktisk, forsvarsforbeholdet er en af dem, der har haft lavest stemmeprocent. Så jeg synes jo egentlig, det viser, at de er ret engageret i spørgsmålene. Og også fordi forskellen er måske også, at til Europaparlamentsvalget, der er det jo også, at folk tænker, godt, vi har 15 ud af 705 pladser, giver det mening, at jeg går ned og stemmer? Hvorimod til folkeafstemninger, som jeg jo taler for, der er det jo virkelig konkret, altså sådan, det her, altså for eksempel retsforbeholdet, skal EU kunne diktere, hvor mange fremmede, der skal fosse ind over vores grænser? Skal EU diktere, at vi skal have afskaffet hendes majestæt dronningen og hans majestæt kongen fra mønterne, osv. osv.? Det har danskerne jo traditionelt set gerne vil tage stilling til.
Så flere folkeafstemninger, så kunne vi lukke EU-parlamentet. Det kunne da være et fint kompromis. Altså, man kan da godt prøve med flere folkeafstemninger. Det kan man da godt. Det er ikke fordi, jeg synes, det ødelægger en hel del. Jeg tror ikke selv på, at det vil være den bedste i dag, for at få et kvalificeret bud på, om vi skal have en mission eller ej. Men helt generelt, altså nu debatterer vi også EU, altså så synes jeg jo egentlig, det er interessant at kigge på, at hver gang vi har folkeafstemninger, så har det været fordi at man ikke har kunnet undgå det, udover den ene gang, jeg sagde før. Og for det andet, så har det handlet om, skal vi have det EU, vi har i dag, eller skal vi have mere EU? Der synes jeg da for demokratiets skyld, at det også kunne være interessant at gå i den anden retning. Men så må du vælge nogle politikere til Christiansborg, der vil gå i den anden retning. Altså, så må du få et flertal i Christiansborg, der udskrevet en folkeafstemning om mindre EU. Og det vil jeg jo egentlig også være langt hen ad vejen enig med dig i, hvis jeg kunne se, at Folketinget repræsenterede befolkningens meninger. Men der må jeg også bare sige, at jeg har været inde på det tidligere, at der er gentagne gange af eksempler på, at et flertal i Folketinget vil et, og befolkningen vil noget andet. Jeg forstår ikke, hvorfor man er så bange for at spørge folk. Jeg tror altså ikke, de er så dumme, som I gør dem til. Jeg har ikke noget problem i at spørge folk, men jeg synes, det er Folketinget, der skal udskrive folkeafstemninger. Altså, ja, det er vi enige om, men så skal de bare gøre noget oftere. Jo, men det kan man da godt sige. Men det er ikke min politik, at vi skal have mindre EU. Altså, derfor vil det jo være mærkeligt, hvis jeg bad radikale om at udskrive en folkeafstemning om det. Så må man jo få en partier, der har det som mærkesag ind i Folketinget. Så må man jo stemme på dem. Og det synes jeg faktisk er meget ærligt sagt, og det er jo også en af grundene til, at jeg meget gerne vil ud af EU, så vi kan få stoppet det her tog, altså få afsporet det i tide. Fordi det er jo netop sådan, når man har et EU-glad folketing, man har set, at samarbejdet virkelig har udviklet sig de sidste 60 år, eller 50 år. Det er gået fra at være et handelssamarbejde, så kom der flere og flere lande med, så kom der flere og flere beslutninger, EU skulle tage sig af, så afskaffede man vetoret, man gik fra mellemstatsligt til overstatsligt samarbejde osv. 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 Så det er jo netop også derfor, fordi det er jo helt rigtigt, hvad du siger, et EU-glad folketing kommer aldrig nogensinde til at tale for mindre EU. End ikke, når det er klogt. Så det er også derfor, vi skal ud i tide og samarbejde alternativt. Verden ligger jo åben for os. Der er WTO, som er verdens frihandelsorganisation, hvor stort set alle lande er med. Der er Storbritannien, Norge, Schweiz, Litauen, som er lande, vi normalt samarbejder med. Altså, det er jo også bare det, der er vores tre stærkeste handelspartnere. Det er USA, de er ikke med i EU. Det er Storbritannien, de er ikke med i EU. Og så er det Tyskland, hvor vi helt naturligt vil kunne samarbejde med dem alligevel, fordi det er vores naboer. Du skal lige en kort kommentar på Masses utopia her, og så har jeg et spørgsmål bagefter. Jeg tror simpelthen ikke, vi får en bedre handelssituation, når jeg kommer ud af EU. Det tror jeg simpelthen ikke på. Hvis man kigger på Storbritannien, virker det jo ikke som tilfældet. Altså, hvis man kigger på Schweiz, der har fået 41% i toldsatser for Trump. Jeg tror ikke, han er mere glad for Danmark i forhold til Grønland, og det nej, han har fået der. Han er da også lagt 12 på EU. Jo, men den ligger jo så på hvad? 15 var det, de blev enige om indtil videre. Den ligger ikke på 41. I forhold til de handelsaftaler, vi så skulle være medlem af, jeg kan ikke se den handel, vi skulle få ud over den handel, vi har i EU nu. Så det der med, at det bliver bedre handel, altså, jeg tror, kigger vi isoleret set på handelen, så tror jeg, at du har ret i, det er tryggest at blive i EU. Men det er da ikke på grund af handlen, at jeg vil træde ud af EU. Det siger, at det er et problem, der vil opstå, vi nok skal løse, men det vil godt nok give os mange andre kompetencer. At vi ikke skulle ned og spørge om lov, hver gang vi vil forlænge grænsekontrollen. At vi ikke behøver at proppe alle mulige latterlige afgifter på plastik og sugerør og biler og benzin og på kød, så det bliver dyrere at være dansker osv. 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 Det vil vi jo til gengæld få. Jeg ser EU lidt som et ægteskab, hvor det er sådan, det kan godt være, at det gør lidt ondt, når man går fra hinanden. Men når du så ligesom er kommet ud på den anden side, finder en smuk ung dame, så bliver det hele godt igen. Og det er sådan, jeg ser det på Danmarks forhold til EU. Jeg ser det lidt som et tvangsægteskab. Men det er jo også noget, I bakker op om over på den side. Okay, den skal du lige have lov til. Det er grænsen til en stråmand. Så den får du lige hurtigt. Jeg ser det som et frivilligt ægteskab, som vi har meget godt ud af. Godt. Og du er ikke for tvangsægteskaber? Nej, det er jeg ikke. Okay, så har jeg lige, for at vende tilbage til det her med EU her. Bare for afklaringen og opklaringens skyld, Kasper. Altså, frygter du en EU her, eller synes du egentlig, det vil være en meget god idé? Jeg frygter ikke en EU her. Jeg er ikke nogen frygt for, hvis EU skulle få en her, de er kontrolleret. Jeg synes heller ikke, vi skal have en EU her, som de kontrollerer. Jeg synes, vi skal have noget mere samarbejde mellem de stater, der er, men jeg synes stadig, kompetencen til at sende soldater i krig skal ligge hos de enkelte lande. Det er min personlige holdning. Okay, så kompetencen, altså, hvis der er soldater, der skal i decideret, kamp, krig, udsendes, så skal det være de enkelte nationer. Det vil være min personlige holdning. Ja, okay.
Vi skal tale lidt om EU som fredsprojekt, fordi at det var faktisk det hele det startede med. Formålet var nemlig klart, da forløberen for EU, det europæiske kul- og stålfællesskab, blev etableret tilbage i 1952, blot få år efter afslutningen på 2. verdenskrig. Fordi hvis nu de store europæiske lande, heriblandt Frankrig, Italien, Vesttyskland, slog sig sammen og gjorde produktionen af stål og kul til et fælles anliggende, ville det samtidig gøre det vanskeligt for dem at opruste og dermed starte en ny altødelæggende krig. Spørger man EU-toppen, lyder det fortsat kategorisk, at EU er og bliver et fredsprojekt. Så lad os starte der. Er EU stadigvæk et fredsprojekt, Kasper? Det vil jeg jo grundlæggende mene. Altså, så er det godt være, at man har EU-operationer og missioner rundt omkring i verden, men jeg synes grundlæggende, det er et fredsprojekt. Og det synes jeg også, man kan se på, hvor meget fred der er skabt i Europa. Så ja. Mads, er EU et fredsprojekt? Men jeg synes, det er svært at svare på, fordi kul- og stålfællesskabet var jo netop et fredsprojekt. Og det synes jeg også var en super god idé. Lad os handle sammen, så vi ikke har nogen grund til at bekrige hinanden. Men EU har jo ikke kunne styre deres magtarrogance og magtliderlighed. Og så er det jo, det er gået galt. Altså man kan sige, det at Danmark har forbehold, det at Polen og Ungarn er ligeglade med EU's regler, det at Brexit sker og sådan noget, det er jo på grund af, at EU ikke har kunnet styre sig. Så jeg mener faktisk, at EU starter som fredens projekt, men fordi de laver så meget federal dårlig lovgivning, at landene føler sig nødsaget til enten at melde sig ud eller trække sig tilbage, så er de faktisk med til at sætte freden over styr. Så det var sådan et ikke-svar, eller sådan et politikersvar. Det er svært at svare på. Jo, men altså, at du synes egentlig, det startede som et fredsprojekt, men du kan ikke længere helt se meningen med det, fordi at man tager mere og mere af beslutningskraften til Bruxelles. Altså, det er jo ikke sådan, jeg siger, at der kommer krig, fordi at vi er medlem af EU. Nej. Omvendt, så tror jeg, hvis EU bliver opløst den dag i morgen, så er det heller ikke fordi, at der opstår krig, fordi vi er blevet en så globaliseret verden, hvor vi samarbejder på tværs af alle kontinenter, alle lande og sådan noget. Så sådan, jeg føler ikke rigtigt, man kan sige, at EU hverken er fredens projekt eller med ufredens projekt. Altså, jeg tror bare, at EU sådan er der, hvis det giver mening. Ja. Er du, har du en kommentar? Altså, jeg er jo nogenlunde enig. Jeg mener ikke, der bliver krig i morgen, hvis EU opløses. Det er heller ikke der, vi er. Men jeg synes alligevel, EU gør meget for fred rundt omkring i verden. Ikke bare inden for Europas grænser, men også udenfor. For eksempel ved at forsøge i Mellemøsten at prøve at dæmpe lidt på spændingerne mellem USA og Iran. Og det tænker jeg, det er jo en positiv indvirkning, EU har på fred. Også med de handelsaftaler, der er indgået med Nordafrika. Så ved at altså samhandle, og at man ligesom er en union, altså og mange lande og ret meget økonomi samlet og kan investere i for eksempel udviklingsområder og måske skabe noget stabilitet der. Altså er det EU's opgave, mener du? Nej, det mener jeg ikke. Og jeg vil også sige, at der er jo også problemer, fordi man kan sige, at det indre marked, det er jo også sådan, er du med i klubben, Mulle, så er vi venner. Men for alle, der ikke er med i det indre marked, der er det jo ret problematisk. Så man kan sige, at EU har jo faktisk hæmmet ret meget af væksten i tredje verdens lande og i Afrika. Og på grund af meget af den lovgivning, altså vi har jo også set, at EU-lovgivning har ført til skovbrand i Afrika for eksempel. Hvordan nogle ting. Jamen fordi man ligesom har taget nogle midler, hvor at man normalt har haft et samarbejde med afrikanerne, men hvor at det indre marked så ligesom har lukket det inde, ikke også? Og det er jo problematisk. Har det skabt skovbrand? Jeps. Hvordan, altså, det kan godt være, det er mig, der er dum, men jeg forstår simpelthen ikke, Mads. Jeg må simpelthen indrømme, jeg kan ikke huske, hvordan det er. Men det er sket. Okay. Jeg tænker, at google det, eller tage masses ord for det. Spørg ChatGPT. Så prøver vi at antage, at det er korrekt. Det kan godt være. Der er mange fejl i EU. Og handelspolitikken kunne også bruge en opdatering, kan man sige. Og det kunne landbrugspolitikken også. Det ved jeg ikke, om du er enig i, men... Jo, enig. Og det handler jo for eksempel om, at hvis man har en landbrugspolitik med massiv statsstøtte, så meget, at vi ikke... Alt det producerer, det skal vi ikke bruge selv. Men vi kan heller ikke rigtig bare få lov til at sælge det, uden det rådner op. Så vi dumper det meget billigt på afrikanske markeder, og så går deres landmænd jo så fra huset hjem, fordi de ikke kan konkurrere med det. Og det er jo sådan nogle ting, hvor man kan sige, der er EU en dårlig indflydelse på verden. Og derfor skal vi også sænke handelsbarriererne og omlægge vores landbrugsstøtte for at undgå sådan noget. Men generelt så er EU for mig også et fredsprojekt stadigvæk. Også ude omkring i verden. Ved at prøve at mægle forskellige konflikter, og ved at prøve at bygge op samhandel og samarbejde med FN.
Men altså, er det rimeligt, at danske soldater skal deltage i EU's mere eller mindre fredsmissioner? Det ved jeg godt, det siger du, det er op til det er op til det danske folketing. Yep, altså er det rimeligt? Det vil jo komme an på missionen. Nu sidder jeg ikke selv og kigger på hver enkelt mission og tænker, om man skal være med eller ej. Grundlæggende så er det også vigtigt for mig, at det er frivilligt, man tager afsted som soldat, at man ikke er kommet ind via værnepligten og så bliver udsendt. Det er heller ikke sådan, det er i dag, men sådan skal det jo forblive. Men generelt så tænker jeg, at hvis man vurderer i Danmark, at det er en god mission, det vil vi gerne være med til, det synes vi gør noget godt for verden, det synes vi gør noget godt for Europa, for Danmark, så synes jeg jo godt, man kan sende dem afsted, hvis man har flertal i Folketinget. Ja. Mads, du sidder og tænker... Nej, men jeg tror egentlig bare grundlæggende for mig, det handler om, at man skal vurdere fra sag til sag, og det skal man uanset hvilket såkaldt fællesskab, der ligesom indfører lovgivning, giver det mening at sætte soldater hertil, og er det i Danmarks interesse eller ej. Der hvor jeg bare synes problemet opstår, det er, at når vi har et klart NATO-samarbejde, vi har en musketeriet, det er vores allierede igennem mange, mange hundrede år, det er dem, der har skabt, at vi fik frihed efter 2. verdenskrig og sådan nogle ting, så synes jeg bare, det er risikabelt, at man så opretter en anden, som ikke fungerer lige så godt, og som det i øvrigt også koster en hel masse penge og på sigt selvstændighed. Du ser Ungetinget på TV Kant, og jeg har Kasper fra Radikal Ungdom og Mads fra Dansk Folkepartis Ungdom her i studiet, og vi taler om EU som fredsprojekt, og om det egentlig er dødt eller levende. Tilbage i marts, der præsenterede Europakommissionen sin længeventede plan for, hvordan europæerne kan blive klar til en eventuel krig. Planen har fået navnet Readiness 2030 og kom mindre end 2 uger efter, at medlemslandene tog beslutning om at finde yderligere 6.000 milliarder kroner til at opruste. Blandt andet ved at lempe på budgetreglerne og låne rigtig mange penge. Europakommissionen kræver, at langt flere forsvarstiltag bliver koordineret og foretaget på europæisk niveau. Og det er på en række områder, heriblandt luft, forsvar, artilleri, droner og kunstig intelligens, hvor Europa har brug for hurtig oprustning, og landene ikke har mere end udgangen af dette årti til at blive klar. Så altså 5 år, mindre end 5 år. Så altså, er det en god idé, det her med, at luftforsvar for eksempel og så videre skal koordineres i EU, synes du, Kasper? Jeg synes i hvert fald ikke, det er en dårlig idé. Altså, man kunne nok godt gøre det nationalt. Men jeg tænker også, der er fordelen ved at gøre det sammen i EU. Fordi så er man jo sikker på, altså så er det jo ligesom ikke nogen lande, der bliver efterladt uden et luftforsvar. Jeg vil sige, luftforsvar, der kan man jo være uenig eller uenig i en EU her. Men et luftforsvar, det er jo til at beskytte civilbefolkningen. Altså primært. Og det tænker jeg egentlig, det vil jeg egentlig gerne have alle EU-lande, de har. Det synes jeg godt, man kan gå sammen om i EU og betale for. Okay, altså så hvis det er, at det som der egentlig er, det er, at det er EU, der skal koordinere det. Altså, ja. Så det er jo ikke nødvendigvis, at der står nogle kampfly på en eller anden EU-base. Det er jo, at EU råder over alle de europæiske forsvar. Altså, så for eksempel kan sige, jamen de der F-35 kampfly, I har i Danmark, der skal I lige sende 5 herhen. Ja, men altså, nu kan jeg ikke huske præcis, hvad for en artikel det er, men man har jo en artikel i en EU-traktat, der siger, at man skal hjælpe andre EU-lande under angreb. Og der vil jeg jo tænke, det har vi jo sagt ja til. Og så skal vi selvfølgelig hjælpe de lande under angreb. Så at EU koordinerer det, synes jeg egentlig okay. Okay, er du, Mads? Fuldstændig vanvittigt forslag. Altså, de har jo prøvet i årevis at få folk til at opkræve EU's skatter, og nu har de så lavet, altså optager fælles lån i EU. Altså, vi taler altså om lande som Grækenland og Italien, hvis økonomi, det ligner Jerusalems ødelæggelser. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Og derudover, så må jeg altså også bare sige, EU bruger enhver krise til at sende mere magt til Bruxelles og omegn. Det er hver gang. Så var der finanskrise, så skulle vi alle sammen have euroen, og så nu er der krig på det europæiske kontinent, og så skal vi nu afskaffe vores forsvarsforbehold og alt muligt. Så kom der en migrationskrise, så skulle vi afskaffe vores retsforbehold. Altså, det er jo hver gang, og jeg hopper ikke på den. Og jeg synes helt ærligt, det er farligt, at Danmarks økonomi skal til at blandes med Sydeuropas.
Altså helt oprigtigt. Også fordi jeg synes, en ting er, at man kan samarbejde med de europæiske lande om nogle områder, men når det kommer til at optage fælles gæld, så er vi altså så meget indrullet i et samarbejde, at nationalstaten Danmark er ved at ophøre. Altså helt oprigtigt, det er der vi er. Det gør os til en delstat på sigt. Er det et... altså, nu tegner Mads det jo op som et skræmmescenarie med, med at Danmark bliver en delstat. Men altså, er det overhovedet et problem i din optik? Altså, personligt synes jeg ikke, vi skal være en delstat. Jeg tror... jeg har ikke noget principielt imod en federation som EU, men jeg tror ikke på, at det vil kunne lykkes godt. Altså, jeg tror simpelthen, der vil være for meget splittelse, for mange forskelle stadig til at lave en federation. Så jeg tror ikke på, at det er en god idé med en federation. Må jeg lige hurtigt stille et spørgsmål? Altså, du har ikke noget ideologisk problem med, at nationen Danmark, der har eksisteret siden 730, hvor vi opfører den første grænsevold mod syd, der hedder Dannevirke, opløser sig selv og bliver til en delstat i EU? Det har jeg ikke noget problem med. Jamen, det er jo forræderi mod nationen. Jeg er i chok. Det vil jo ske med formentlig en folkeafstemning. Det vil jeg da håbe, det vil jeg da opfordre til. Og altså, det kan man sige om radikale, men I har jo også været ærlige. Altså man kan sige, I har jo forsøgt flere gange at sælge nationen, så altså, det kommer stadig bag på vi kan jo tage en diskussion om 1920 og invasionen fra Tyskland senere, men det er nok et andet program. Ja, men pointen er den samme. Du får ordet lige om lidt igen, Mads. Men altså, vi skal lige runde EU's forsvarskommissær, fordi at han mener, at det er på tide, at vi tager ansvar for Europas forsvar og tilføjer, at 450 millioner EU-borgere bør ikke være afhængige af 340 millioner amerikanere for at forsvare os mod 140 millioner russere, der ikke kan besejre 38 millioner ukrainere. Det skal gøres bedre, siger han. Så altså, Mads, har forsvarskommissæren her ret i, at vi ikke skal være så afhængige af amerikanerne? Nej, egentlig ikke. Altså, jeg er meget, meget tilhænger af europæisk samarbejde, men jeg må også bare understrege, at der er jo forskel på Europa og EU. Der er en hel del europæiske lande, som vi også gerne samarbejder med, men som ikke er medlem af EU. Så jeg tror egentlig, der hvor jeg er uenig med forsvarskommissæren, alene det, at der er en forsvarskommissær, altså hallo. Det er jo der, vi andre har ministre. Men det er så, hvad det er. Men altså der, hvor jeg er uenig, det er jo, har man behov for EU for at have et europæisk samarbejde? Det mener jeg ikke. Og jeg mener også, at USA, England, Sverige, som også er med i et NATO-samarbejde, jo er nogle af dem, der netop har skabt vores frihed. Altså, så jeg er helt enig i, at vi skal styrke som europæiske lande vores egne forsvar, og jeg er også meget, meget glad for, at vi har fået smidt flere penge i det forsvar. Men igen, et forsvar skal være et forsvar. Det skal være for at beskytte Danmark og måske også kontinentet, hvis det giver mening for nationen. Men at EU nu skal til at lege Anna Pihl, det synes jeg er en dårlig idé. Er du enig i det, Kasper? Jeg vil sige, jeg tror, EU har en væsentlig rolle at spille i forsvar. Ja. Og det kan godt være, at man ikke skal have en decideret EU her. For som Mads siger, så er der jo andre lande i Europa end i EU. Men det skal i hvert fald være en europæisk søjle af NATO. Om det så kommer i form af et EU-samarbejde, hvor der er flere lande med, man kan jo også godt inkludere andre lande i et EU-samarbejde, sådan afgrænset. Eller om det skal være en helt anden ting. Det tænker jeg egentlig er ligegyldigt, men pointen er jo, at Europa som selvstændig enhed uden USA skal også selv kunne forsvare sig selv, også hvis USA nægter at hjælpe på nogen måde. Men jeg må også bare lige understrege, at NATO uden USA er altså stadigvæk markant stærkere og større end EU. Men problemet med NATO uden USA, det er, at man har jo regnet med, at man har planer med, at USA kommer til undsætning. Så det giver en form for koordinationskaos, hvis man ikke har USA med lige pludselig. Men de er jo med. Altså, det Trump han har sagt, og nu sidder han jo også kun 3 år mere, men det Trump han har sagt hele tiden, det er, I må rigtig gerne, altså vi kommer og redder jer, hvis I også selv betaler jeres del af gildet ind. Og det er vi jo så begyndt at gøre her i Europa, hvorfor Trump han også er blevet glad. Altså det svarer jo også lidt til, jeg har brugt den reference før i det her program, at jeg ringer ned til GF Forsikring og siger, jeg fik sgu ikke lige betalt mine regninger, men nu har jeg haft indbrud, så jeg vil faktisk gerne lige have, I kommer og redder mig. Altså sådan fungerer det jo ikke. Det er jo klart, at de lande, der er medlemmer af NATO, skal have et stærkt forsvar, og så har vi vores musketeriet. Men uanset hvor stor en idiot du synes Trump er, så er det sådan, at når man er med i NATO, så gælder musketeriet.
Vi kan da godt tro på, at Trump kommer os til hjælp. Jeg tror da også langt hen ad vejen, at det vil være tilfældet. Men der kan jo være ting, hvor det ikke er USA's egen interesse at gå ind i det samarbejde, men hvor det er Europas. Og der kunne det jo være dejligt, hvis man havde et koordineret fællesskab med forskellige forsvar, og det kunne man jo godt kalde mellemstatsligt. Hvor nationalstaterne selv har været med til at sige, det vil vi gerne være med til, vi vil gerne være med på den her mission, og vi vil ikke være med på den her mission, men hvor det er mere koordineret, hvor vi har de systemer, der også skal til, så vi ikke har brug for USA. Og så kunne gå ind, for eksempel som fredsbevarende styrke i Ukraine, hvis USA har sagt med Rusland, jamen der skal ikke være nogen fredsbevarende styrke i Ukraine, I tager det bare efter en fredsaftale. Det kunne være dejligt, hvis man kunne det i Europa uden USA. Ja, Europa. Og så må de europæiske landes ledere sætte sig sammen og se, om de kan finde en løsning. Men at det skal være en eller anden kommission og et parlament og et ministerråd nede i et eller andet pampervælde i Bruxelles, det synes jeg er en dårlig idé. Men for mig er det heller ikke vigtigt, at det er en kommission af Europaparlamentet og ministerråd, men det er vigtigt, at vi har en europæisk søjle af NATO, så vi også selvstændigt gør noget. Nu er der mange europæiske lande med i NATO, men altså, jeg tror, vi kan blive enige så langt, at det er godt, vi begyndt at styrke vores eget forsvar, og at det er rigtig, rigtig godt at samarbejde med andre lande. Så langt kan vi i hvert fald blive enige. Det tænker jeg vel godt, I kan. Ja. Jamen, det kan vi godt. Ja, altså, men jeg tænkte faktisk på, Kasper, bare sådan lige kort her til sidst, inden vi skal til at runde af. Altså, hvorfor skulle en østrigsk eller ungarsk soldat, som er uden for NATO, for eksempel gå i krig for Danmark, hvis det var, at Rusland nu skulle finde på at invadere Danmark i morgen? Jamen, det er da heller ikke sikkert, at det skal det, men så kan de jo sige nej til at gå med på den mission, som man vil lave. Altså, man har jo musketerien i NATO, og så har man jo... Man har selvfølgelig... De er ikke med i NATO. Nej, men de er med i EU. Men derfor har vi jo... Altså, hvis vi har musketerien i NATO, og vi tænker, at de fleste lande i NATO vil komme os til undsætning, så har vi jo ikke brug for deres hjælp. Og så kan man jo sige, så er der jo en artikel i EU, der siger, at de skal hjælpe os i et eller andet omfang. Okay. Så er det jo op til dem, man vil holde den artikel i EU-konventionen. Okay, men jeg synes bare, nu skal jeg lige høre noget, fordi dit argument igennem hele debatten, det har været, at det altid er det nationale parlament, der bestemmer på forsvarspolitikken. Nu der sidder du så og siger, at der er en artikel i EU's lovgivning, der gør, at det gør de ikke helt alligevel. Det har vi jo sagt. Ja. Altså, du bestemmer selv, hvad du definerer som den hjælp, du skal yde. Det er jo op til det nationale parlament. Om du vil sende tropper, eller om du ikke vil. Altså, at sende soldater... Men så har du jo forpligtet dig. Du er ikke forpligtet til at sende soldater. Det er ikke det, der står i artiklen. Men der står, at du skal yde hjælp. Så du kunne sende våben, for eksempel. Eller du kunne sende humanitær hjælp. Hvorfor er det Ungarn, de for eksempel skal redde Danmark? Altså, jeg forstår det ikke. Altså, hvorfor er det Ungarn skal bruge skattekroner, soldater, nødhjælp på at redde Danmark? Det skal de jo, fordi de har sagt ja til det, og det står i traktaten allerede. Altså, hvorfor du har hele tiden sagt, at de bare kan sige nej? De kan jo sige nej til at sende soldater. Min pointe er, at man selv skal kontrollere, om man sender soldater. Men i forhold til, hvad der allerede står i traktaten, der kan de jo ikke sige nej. Det er jeg jo ikke argumenteret for. Nej, men så er problemet jo også, at så ved jeg, at EU, det vil sige, Orbán, nu er han en idiot igen, vi fratager hans vetoret. Ligesom de har gjort igen og igen og igen. At de har ikke engang udbetalt, infrastrukturkroner til Ungarn, på trods af, at de var berettiget til dem, fordi de var kede af, at Ungarn faktisk tog deres eget land alvorligt. Nu er der lidt mere til den historie. Når du bryder EU-lov, så skal EU have en måde at sanktionere på. Det er Ungarns egen penge. Altså, de betaler ind til at være med i EU. Og så kommer EU alligevel og siger, ej, det der kan I ikke få. Nu er det jo en del af EU-lovgivningen, at man kan fratage de penge. Det er ikke noget lovligt, der foregår her. Det er principperne i EU, at hvis du ikke har din retsstatsmekanismer i orden, og hvis du ikke har din retsstat i orden, så skal du ikke have EU-midler. Altså, det er princippet i EU. Det er sådan, det er blevet. Og derfor fastholder man de midler i EU, indtil Ungarn siger, at vi vil gerne følge loven igen. Og hvis de gør det, så skal de nok få deres midler. Men indtil da, så bliver det jo en sanktion mod Ungarn. Men jeg synes, det eneste Ungarn har gjort, det er at passe på deres eget land. Der var også et flertal i Folketinget under 2. verdenskrig, der mente, at vi skulle samarbejde med tyskerne. Der var et flertal i EU, der mente, at Ungarn skulle begynde at behandle flygtninge ordentligt. Hvad har det resulteret i? Det har resulteret i, at Ungarn har været ligeglade med EU's regler. De har bygget et hegn. Det er det land i EU, der har færrest migranter, og det er det land i EU, der har mindst kriminalitet. Kunne det være, at der var en sammenhæng? Så ja, jeg synes, det er fantastisk, at der er et land, der står op for sig selv, når EU ikke kan finde ud af det. Men det, der er måske meget udslagsgivende for den debat, vi har haft, synes vi, at selvstændige nationer har til opgave at bevare deres egen land og passe på deres egen nation, eller har selvstændige nationer til opgave at rende rundt i resten af Europa og passe på dem. Det er det, debatten står i. Og der synes jeg, Danmark skal passe på Danmark. Det er ikke det, den handler om. Det handler om, at man vil overholde menneskerettighederne, eller være med at se LGBT ting som film og bøger, som propaganda,
at forbyde det. Det handler om censur, det handler om menneskerettigheder. Og man har skrevet under på i Ungarn, man vil følge EU's menneskerettigheder. Det er en del af EU-lovgivningen. Hvis man ikke gider følge den, så må man melde sig ud af EU. Det kunne være en god idé, og hvis flere lande gjorde det, så kunne vi jo håbe, at det endte med at blive opløst. Men jeg tror også bare, at det man skal huske på, det er jo også derfor, at EU-fællesskabet er blevet så stort, at der ikke længere er tale om et fællesskab. Fordi når Ungarn for eksempel forbyder Pride, det er ikke noget, jeg er tilhænger af, fordi vi har forsamlingsfrihed i grundloven. Men så er det jo fordi, de også har et helt andet syn på religion dernede. Så det er jo fordi, at når man bliver sur på ungarerne, så er det jo fordi, man ikke gider at forstå forskellighederne. Og det er jo største problem. Det er, at man udvander forskelligheder, man udvander identiteter, man udvander alt, hvad der er med til at gøre de enkelte lande til de enkelte lande, for så på sigt at skabe et homogent EU. Men det kan bare ikke lade sig gøre. Det handler ikke om forskelligheder, når man bryder med menneskerettighederne, som man selv har skrevet under på i EU, ved den europæiske menneskerettighedsdomstol, i FN. Hvis man har skrevet under på de 3 ting, helt ærligt, så burde man sgu også holde sig til dem. Og så har jeg ikke noget imod, at EU så går ind og siger, at vi vil ikke give penge til jeres udryddelse af demokratiet, til jeres slå ned på pressefrihed, til jeres diskrimination mod LGBT-personer. Det har jeg ikke noget imod, at I siger nej til, for det er jo også vores penge. Vi har også betalt ind til den kasse, og vi skal ikke støtte, at Ungarn slår ned på menneskerettigheder i det dokument, de selv har skrevet på i EU-lov. Du ser Ungetinget på TV Kant, og vi er så småt ved at være færdige med aftens program, men traditionen tro skal I have lov til at få lidt uafbrudt taletid direkte til seerne. Og Mads, du kan få lov til at begynde. 15 sekunder, kameraet der, værsgo. Vi siger ikke nej til samarbejde, vi siger nej til at miste kontrollen over samarbejdet. Vi synes, Frankrig er fantastisk, Sverige er fantastisk, Danmark er fantastisk, og derfor vil vi give de selvstændige nationer ret til at føre den politik og den lovgivning, som de føler er bedst. Et forsvar skal være til for at beskytte vores gamle land, og ikke til at rende rundt i Mellemøsten og i Afrika og tro på, at det skaber fred. Det har vi prøvet adskillige gange, og det virker ikke. Godt, det var næsten. Du får selvfølgelig også 30 sekunder. Kasper, kameraet der, værsgo. Jeg mener ikke længere, at NATO og USA er nok som sikkerhedsgaranti for EU. Og det mener jeg ikke, fordi jeg ikke tror, at USA vil komme os til ansætning, men fordi vi har forskellige interesser, vi har forskellige fokuser. Når USA bomber i Mellemøsten, så hjælper det ikke Europa, og når Europa hjælper Ukraine, så er det ikke altid USA vil være med. Det er tid til, at Europa tager sit ansvar og laver en fælles forsvarsunion, hvor de medlemslandene kan hjælpe hinanden. Perfekt. Tak for det. Det var alt, hvad det var, vi nåede for i aften. Vi er tilbage igen på næste tirsdag, hvor vi sender live, og jeg håber, at I vil se med på gensyn.